Lukas, nyeste mand i truppen. Hvordan har den første tid her i SIF været? Jeg synes, det har været fedt. Det er fedt at komme til en dejlig klub som Silkeborg, og jeg synes, jeg har fået en god start og nogle gode holdkammerater og nogle fede træninger. Så det har været fedt. Ja, og hvad tænker du om niveauet på holdet og træning? Jeg synes, der er vanvittigt højt niveau, og der bliver trænet hårdt. Det har kroppen lige skulle vende sig til efter en lang ferie, men det har været klasse. Og hvordan passer spilstilen dig? Jeg synes, den passer mega godt. Boldbesiddelse med en masse fremadrettet pasninger og chanceskabende, jeg synes, den passer mig rigtig godt. Og du er for første gang med i truppen her hjemme mod Brøndby på Jysk Park. Hvad tænker du om stemningen og fansen her på Jysk Park? Jeg var meget overrasket over, jeg synes, der var suveræn stemning. Så jeg var meget overrasket over den atmosfære, der var. Jeg synes, det var mega fedt. Og her sidst, du har jo en fortid i OB. Har du nogle insider-tips til vores kamp mod dem på mandag? Ja, nu er det lidt tid siden, jeg har været der. Jeg kender en del af spillerne, men nej, jeg tror ikke, jeg har meget mere insider end Kent og staben har. Og hvordan vil det være, at du kan jo eventuelt få din debut mod dit tidligere hold på mandag? Hvordan vil det være at stå for dem i en eventuel debut? Ja, det vil selvfølgelig være lidt sjovt, men jeg tror, hvis jeg får debut, når man er i gang derinde, så tror jeg ikke, det er noget, man tænker så meget over. Men det er lidt specielt.